Hvad så allesammen, velkommen til Kraus FIFA, og velkommen tilbage endnu en gang på kanalen. Jeg kunne lave en video, hvor jeg sidder og forklarer, at jeg er tilbage igen. Og det vil kun være måske, jeg tror, uden overdrive 10. gang eller sådan noget, jeg vil lave sådan en video. Så det sparer jeg jer for. Det er heller ikke, fordi jeg nødvendigvis er tilbage, fordi FIFA er stadig shit. Men det irriterer mig, fordi hold kæft, for det er sjovt at lave YouTube-videoer. Jeg fucking elsker det, men det er ikke sjovt at spille FIFA, så that's a problem. Så derfor tænker jeg i stedet for altså, at vi i dag prøver lidt anderledes ting, og det er altså, basically kan man sige, hvis du løber tør for idéer, og du stadig har brug for at uploade noget, reagere på videoer. Og det er altså lige præcis det, jeg gør i dag. Dog skal jeg lige hurtigt sige, inden at jeg gør det, at der er altså en FIFA-turnering på noget, der hedder Storms Pakhus. Jeg der bor i Odense, ved nok godt, hvad det er. Jeg der ikke bor, det kan også godt være i Odense, så ikke ved, hvad det er. Storms Pakhus, det er altså noget, der ligger i Odense, nede omkring ved havnen. Basically et virkelig hyggeligt sted. Du kan sætte dig og hygge dig, være sammen med nogle venner eller sådan noget der. Men ikke nok med det, så er der altså en FIFA-turnering inde på Storms Pakhus. Og det er altså her den 17. februar. Hvad hedder det? Det er altså om søndagen. Det er basically lige der, hvor vinterferien for de fleste, tror jeg i hvert fald, det er, slutter. Fra klokken 10 til 18. Starter klokken 10, man møder op. Det koster 75 kroner at deltage. Og som sagt, er det altså fra 10 til 18. 8 timer. Du møder klokken 10. Siger du er til stede selvfølgelig. Og basically, så vinder du bare kamp efter kamp. Og så får du første præmien. Og jeg kommer altså selv til at være til stede. Det vil sige, I kan komme ikke bare og spille turnering, men I kan komme og møde mig. Få en snak om FIFA. Helst ikke FIFA. Fodbold, YouTube, whatever I lige tænker. Jeg har prøvet det før, og der har været mange folk, der har været og hilse på mig før. For eksempel, der er nogle billeder af det her. For eksempel, ja, det er fake ISIS. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg tænkte på den gang. Så hvis I har lyst til det, I behøver ikke engang at tilmelde jer for at spille med i turneringen. Det vil selvfølgelig være fedt, hvis I gad at gøre det, fordi når man er der, hvorfor ikke prøve? Der er stadig nogle få billetter tilbage, der kan være max 33 eller 32 med, hedder det. Så der er lidt tilbage nu, så hvis I har kunne tænke jer at komme ind og deltage i det, skynd jer at købe billet, eller I kan bare møde op på dagen om søndagen nede i Storms Pakhus 17. februar 10-18. Kom med mig, få en snak, få en kamp i FIFA eller whatever. I tæsker mig 100% sikkert, men fuck med det. Ellers, jamen, hvor har jeg været? Hvad er der sket med mig? Altså, basically, der er faktisk ikke sket særlig meget. Jeg er stadig bare sammen med mig. Samme tøj. Nyt headset. Samme briller. Samme lange hår, som er pisseirriterende, som jeg faktisk rigtig gerne havde klippet, men jeg lader være med, fordi jeg ikke har penge til det. Stadig fed. Nå ja, og så har jeg fået en Chelsea-tatovering på armen, som I kan se her. Jeg der følger mig på Twitter, Instagram, whatever. I har nok allerede set billederne af det. Hvis I ikke følger mig på Instagram, så er der faktisk et link til det nede i beskrivelsen. Jeg poster cirka en gang hver tredje måned, så lidt oftere end min YouTube-kanal, kan man sige. Så ja, den er jeg glad for. Det er bestemt ikke min sidste tatovering, så yeah, whatever. Nok snak. Jeg har sikkert allerede skræmt halvdelen af viewers væk, og det tror jeg ikke engang, jeg overdriver, når jeg siger, at jeg tror faktisk, det er en halvdel, men til alle steder, ja, tak for det. Allerførste video, vi ligger ud med, det er altså den her Ultimate Team FIFA 14 Money Match, som jeg kaldte det. Det er basically bare en wager match. Jeg prøvede bare at være mega smart og kalde det Money Match, også selvom det overhovedet ikke gør nogen som helst forskel. 5.000 coins. 5.000 coins. Ja, yeah, I know. Big spender. Nummer 1, simpelthen, så jeg har altså nok ikke lavet, hvis jeg kender mig ret, så har jeg nok ikke lavet mere end sådan 2-3 flere episoder af det, og så stoppede jeg den sag. Men jeg synes, den er meget sjov, den her. For det første er sådan, altså den er skjult, så der er ikke nogen af jer, der faktisk kan se den. Udover nu. Men jeg synes, den er meget sjov. Lad os bare reagere på den. Jeg sidder her med den her mega, bare for min passion, med lyset, der bare skinner ind i ansigtet på mig her. Jeg får en Facebook-besked, jeg ser noget mærkeligt ud i ansigtet. Okay, for jer der ikke sådan helt med, først og fremmest, lad os bare prøve at læse nogle ting, jeg må helt læse hele beskeden, men der står basically noget med, en fucking fejl, hvad sker der? Forhøj Mads, men jeg tilgiver dig, mig, udropstegn, kan bare ikke sætte alt til side, tror jeg der kan stå, begynder at græde, når jeg ser alt, kærester savner det virkelig meget, og kommer aldrig til at glemme det, regner med, der skal stå din pik der, så ja. For jeg der ikke ved det. Det her, det er en rigtig besked, jeg modtog af en pige, som jeg havde noget med på det her tidspunkt. Basically, så droppede jeg hende ligesom lidt, og hun havde en fake profil af mig på Instagram, gik ind og likede alle hendes egne billeder, og gik ind og kommenterede andre af mine venner, f.eks. min bedste venindes billeder, og skrev noget med, åh, du er smuk, eller sådan noget der, jeg gør. Hvor min bedste veninde så sendte billeder til mig, hvor hun basically siger til mig, Mads, hvad er det her? Og sagde sådan lidt, I don't fucking know.
Well, basically, så sagde jeg til hende her, Kjelling her, at det var jeg sgu ikke lige så stor fan af, og så fik jeg den her besked, og jeg har rent faktisk taget den rigtige besked med i videoen. What the fuck? Ha. Bitch. Oh my god. I can't watch. Oh my god. Hvad laver jeg? For det første, hvad fuck laver jeg? Okay, jeg har ikke lyst til at se det her igen. What the fuck laver jeg? Jeg sidder og kigger på det. Ha! Bitch! Ha! Bitch, jeg er først sådan rigtig sådan fucking gangster, ikke? Overhovedet ikke gangster. Og så har vi mig, der literally smækker min dør op, ikke? Jeg kan lige døren ved at gå op igen, så min arm er lige sådan, du er lige sådan, ikke åbne op i mig igen, fordi døren var næsten ved bare fucking flyve tilbage i hovedet på mig igen. Jeg kigger sådan rigtig ind i kameraet, som om, se mig, hvor fucking cool jeg er. Men, honestly, så er jeg bare en mega douche. For det første, så har jeg sådan nogle chinos på, og jeg har sådan en mega gay-ass cardigan på. Så allerede der var det bare et kæmpe elite mig. Men okay, jeg tror stadig... Okay. Jeg spiller stadig cool, you know? Sådan rigtig sådan, se mig, det er mig, det handler om, hvad jeg gør. Hvad laver jeg så? Sådan helt seriøst. What was the point? Hvad var meningen? Hvad prøvede jeg at opnå med den intro? I don't know. Jeg har literally bare lige spildt første 40 sekunder. 40 sekunder af videoen, dude. Før jeg sidder her og skal spille en wager match om... Eller, ja, en wager match om 5.000 coins. Altså, at videoen ikke engang... Altså, jeg kunne forstå det, hvis videoen var sådan 10 minutter og 20 sekunder. Fordi så har jeg jo opvist gjort det for at få videoen over 10 minutter, men... Det har jeg ikke. Jeg er fuldstændig tabt for ord, og jeg sidder mine tær, de kan ikke krølle mere sammen. Nu nåede jeg ikke lige at optage, hvis jeg er en 12, fordi jeg blev lidt presset, og så havde jeg glemt at søge optage jer, så altså der. Så vi starter faktisk bare med ind i kampen. Så vi spiller om 5k. Yes. Vi starter bare med ind i kampen. Okay. Professionelle YouTuber. Shit. Gutter. What fuck, man? Fucking spasser, man. Boy. En lille rager gennem de mig der. Det er der vist stadigvæk. Men den var der allerede dengang. I en wager match om 5.000 coins. Oj. De var jo... Kom og skyde myen! Hvad laver du? Ja! Han får den ind! Så var det så god. Oh my god. Mads. Gamle mand. Please stop. Nej. Det var ikke sjov. Og for det andet, jeg sidder og fuldstændig brokker mig over, at han får sådan en klam frisbak, der går ind, og så scorer jeg sådan et ace-mål. Det er 20 gange værre. Det er sådan en triple rebound. Muriel, der til sidst bare lige, sådan, lige får sådan bolden ind over stregen til aller sidst. Forfærdeligt mål, men det opsummerer også bare rigtig godt FIFA 14. Det var så klamt et spil. Hvorfor så folk det her? Hvorfor har den her video 1000 views, og hvorfor har den 24 likes? Der er også en, der gerne vil lide en road to shore. Find på dit eget. Det ville være sjovere at se på. I mean... Har der teknisk set ret? Road to shore plejer altid at lave de her mega random introer, og jeg synes bare, det var fucking cool, så jeg ville også gerne selv lave det. Fucking Babu, kom nu i Babu! FIFA 14 indlæg til Babu. Yes! Altså, den er der 20 af 10 gange. Altså, det er... Babu, fucking overpower, son of a bitch. Tak! Jeg siger det selv, at det var så klam. 4-14. Ud på kanten, indlæg, hey Babu, eller whatever, en eller anden sindssygt god i hovedet, MNIK eller sådan noget indover. Den var der altid. Eller nu er det så mig, der siger forkert, MNIK var 4-13. Men stadigvæk, you get the point. Hvis I har lyst til at købe nogle billige og trusted og bedste... Of course. Det var ikke en rigtig 4-14 video, uden du lige gav et shout-out til din coinsponsor. I don't know, jeg synes det var meget sjovt. Jeg havde det sgu fedt med at lave de videoer der, men... Og hvis man kigger tilbage på det, kan man godt se, at det var en lille smule shit. Jeg har da tænkt mig at prøve noget andet nu, fordi nu har vi set sådan, du ved, I ved gamle videoer, så ved du, kunne jeg svare dig faktisk at se sådan en ny video, eller en nyere rå video. Jeg kunne, basically, hvis jeg skal se en ny video med mig, så skal vi stadig gå flere måneder tilbage. This is so sad. Can we hit 100 likes? Det værste, det tror jeg engang, vi kan på den her video. Eller kan vi? Men jeg har den her ind mod en skill football challenge med JK, FIFA, OpenG og FIFA Mat. Bare lige for at forklare det meget kort.
For det første, det her det er min første og eneste video, jeg nogensinde har haft på HOT, så jeg er meget stolt over den. Og det her, det er bogstaveligt talt den video, jeg nogensinde har brugt allerlængst tid på at redigere. Jeg har faktisk et billede, jeg lige kan smække op her. Prøv at se, hvor sindssygt mange ting, der var i den video inde i Sony Vegas, der bare skulle redigeres og sættes ind og mixes osv. Det tog mig vanvittigt lang tid, og videoen var kun 7 minutter lang, så jeg har sikkert ikke tjent noget som helst på den. Jeg er stadig stolt over den. Jeg synes, det kunne være sjovt lige at reagere på den, også bare lige fordi, så får vi lidt nyere ind, og også fordi jeg savner jeg co-pinjament. I miss him. Sådan to be honest, jeg gør. Nu har jeg lidt sådan følsom moment, men det gør mig lidt sad, at jeg ikke rigtig spiller FIFA længere, og ikke rigtig laver YouTube længere, fordi de her tre gutter her, altså helt ærligt, så godt være, lad os sige det, det vi havde nogle af de fedeste øjeblikke sammen, og tit så går jeg tilbage og kigger på sådan JK, eller Mats Vlogs, eller gammel fodboldvideo også på Opinions kanal, nu lader han godt nok vlogs, gør nok ikke vlogs, men hvis bare generelt har lavet nogle fodboldvideoer eller sådan noget sammen, I aner ikke, hvor mange gange jeg har gået tilbage og bare set dem, fordi jeg nyder det så meget, og det minder mig bare om nogle gode tider, vi har haft sammen. Og sådan helt ærligt, det gør mig sgu lidt sad, at det ikke rigtig, vi ikke rigtig har sådan noget mere. Og det er selvfølgelig, det ligger hovedsageligt på min egen skulder. Så ikke noget der. Men jeg savner det. Allerede første, det kan jeg godt huske. Det kan jeg sådan huske. Også lige en ting. Der var jeg fandme blevet fat. Jeg husker, der faktisk rigtig mange kommentarer, der skrev sådan, wow, Kraus, han er sgu da blevet noget tyk, han har taget lidt på. Og det ramte sgu lidt hårdt, fordi det havde jeg. That nil, though. Ret ærgerligt, at jeg ikke lige når at få bolden igen. Men ret voldsom nil, jeg lige får lavet på mat der. Jeg har optaget 10 minutter 10 sekunder, din kan jeg allerede ødelagt. Og jeg går op, som er det bare fantastisk der. Jeg kan også bare se Matt, der var sådan, ja, yeah, ja, yeah, fuck det her. 2000 years later. Seriøst, man blev så træt af, at jeg skulle defende over for Matt, fordi han var 100 år om at komme til. Altså seriøst, jeg ved ikke engang, hvornår han startede med at drible, men vi har allerede her, han der sætter sådan en transition ind og alt muligt for at dække lidt for det. Han er bare stadig i gang med at drible. Jeg tror til sidst, Matt bare tænker, fuck, hvad, nu skal jeg bare forbi. Nu skal jeg bare fucking score. Det gør han også fair play. Men fuck helvede, Matt. Vi blev så mega træt af det. Den her var også god. Jeg må altså give mig selv. Det var altså noget okay shit, jeg fik fyret i den video her. Den må jeg så sagt give mig selv. Det er også der, min styrke ligger, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det er nok der min eneste styrke i fodbold ligger, hvis jeg skal være helt ærlig. Det har været ret godt lavet, JK. Også selvom du var lidt age. Jeg taklede ham basically to gange uden at få fat i bolden. Det var ret nederen. Men han kom dog igen, og det der... Fair play. Det var meget godt lavet. Det her Matt er også insane, og jeg elsker seriøst det her edit her. Jeg synes, det er... Jeg er så glad for det. Jeg kan huske, at jeg viste til Matt, hvor han er også rigtig glad for det. Den måde, han bare lige sætter Opinji på der. Opinji er bare sådan... Han bliver bold af, stopper op, leger fuldstændig open, jeg kan slet ikke følge med der, skyder på mål, og går lige forbi. Det er synd, det var godt driblet ellers. Det her, tjek det her. 1-0. 2-0'er. Synd den ikke går ind, men ren filf det der, altså det var ulækkert godt lavet. Også bare lige for at give Pinchy lidt credit. Han lavede sgu også en fin finde her, sætter mig ret stille og roligt i dag. Lige hurtigt udenom. Whoopty! Og jeg kunne sådan... Jeg kunne bevæge sig ikke rigtig ud af målet. Du har jo Pinchy her. Det er sådan, allerede et sekund siden, han har sat mig af. Og jeg kan stå bare... Skal jeg tage den bold? Nice try, JK. Det her mål af Matt var også vanvittigt. Jeg føler, man kunne se på JK her, at han bare sådan ikke rigtig gad mere. Og så han det bare sådan, kom nu bare videre. Så jeg tror også, Matt bare var sådan lidt, okay, ved du hvad, værsgo. Score sindssygt mål. Og heller ikke så god goalkeeping af mig, men godt mål. Det her er mit yndlingsklip af mig selv i hele videoen. Jeg synes, jeg elsker sådan, først og okay. Well, jeg fucker op rigtig meget, okay, ikke dig back til det, okay, jeg fucker rigtig meget op, I know. Men det, der kommer her bagefter, det er simpelthen så køligt. Bro. Den nel der. Det,
Den var altså ret voldsom. Well damn, det er lidt sæt. Jeg savner dem. De lavede godt nok en fodboldvideo i sommer, hvor jeg ikke var med. Fair play, jeg snakkede ikke rigtig med dem på det tidspunkt. Det synes jeg ikke var. Altså, det var da som sagt ikke noget galt. Jeg tror endda, jeg faktisk fik en invite. Jeg troede bare, det var lidt for sjovt, så jeg gjorde ikke med ved det. Jeg skulle have sådan noget den dag alligevel, men ja, jeg vil ønske, at vi stadig lavede videoer sammen. Men det er selvfølgelig også min egen skyld, fordi jeg uploader ikke rigtig længere. Jeg spiller ikke engang FIFA længere, altså. Og jeg har også kæreste på, som man selvfølgelig er nødt til at se til. Sådan er det, og det er jeg glad for, de andre også forstår, fordi når det kommer til stykket, så betyder min kæreste alt, og jeg elsker at bruge tid sammen med hende. Og det er også bare svært, når man har en kæreste, også fordi man, når man bor langt væk fra hinanden, som vi gør, så er det svært at finde tid til at skulle lave video ved siden af. Men sådan er det. Anyways, det var altså det for den her video her. En ret lang video, føler jeg faktisk. Det blev jeg ikke allerede optaget i 50 minutter. What the fuck? Der er virkelig meget, der skal kortes ned der. Overall, sådan er det. Jeg håber i hvert fald, jer der har set med hele vejen til slutningen over i købet, at I har en nyt at se med. Fordi jeg har faktisk nyt rigtig meget at lære den. Jeg synes faktisk, det er meget sjovt at gå tilbage og kigge på. Og det er sagtens noget, jeg kunne finde på at gøre igen, hvis der er stemning for det. Så lad mig endelig høre, hvad I synes om det nede i kommentarfeltet. Og smid en lille like på videoen, hvis I nød den også. For den sags skyld, det vil jeg sgu sætte stor pris på. Fordi hvis folk godt lide at se det her, så why not så bare ikke bare lave flere videoer af det. Altså ikke fordi jeg bare skal sidde kun og lave reaktionsvideoer. Men hvis det er et eller andet, jeg kan lave, som jeg synes, der er sjovt, som opfylder mit behov for at lave YouTube, og som opfylder jeres behov for at se mine fantastiske videoer. Så er det jo bare win-win. Anyways, som sagt, lad mig endelig høre lidt feedback nede i kommentarfeltet omkring det hele, fordi jeg tager sgu meget gerne imod det. Også husk, der er altså link i beskrivelsen til det her Storms Pakhus på søndag den 17. februar 10-18. Jeg kommer til at være der. FIFA-turnering 75 kr. Koster at deltage. Masser af fede præmier, gavekort og overraskelser osv. Og ikke mindst kan man få en snak, et billede, autograf, hvis du til det. Please ikke autograf, jeg kan ikke finde noget at skrive. Få en kamp i FIFA, få en snak om fodbold, whatever, YouTube, whatever I lige føler, der kunne være passende. Jeg håber i hvert fald at se så mange af jer med som overhovedet muligt. Det vil jeg faktisk sætte virkelig, virkelig stor pris på. Så var det for den sidste gang. Link ned i beskrivelsen til det, hvis I vil læse mere omkring det, eventuelt købbillet osv. Udover det, så er der gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi at I som alle sammen, hvis I nyder videoen endnu en gang, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, til I mere. Og vi ses.